Hver gang du drikker en Coca-Cola eller Coca-Cola Light, kan du straks se, om du har vundet en af de mange spændende her og nu præmier. Eller find et Big Chance-mærke og deltag i lodtrækningen om The Big VIP Roadtrip til Australien med to venner. Kig under kapslen. Se straks, om du har vundet. De er fantastiske. Det er utroligt, de er blevet til noget. Ja, de kunne være totalt ødelagt. Vores bryllupsrejse. Det regnede. Det var romantisk. Det regnede. Det var eksotisk. Det regnede jo. Med Kodak Ultra går du ikke glip af noget. Det er filmen, der fanger alt. I skyde, såvel som i solskinsvejr. Vi fik da en del sol. Ja, den dag vi skulle hjem. Sollys overskyet med eller uden bevægelse. Kodak Ultra. Filmen til alle situationer.